people get up. You people get up. Stop standing around here. I gang var der en dreng, der hedder Sahan Maj. Og han var så sej. Man skal spise sundt. Jeg kan lide kartofler. Man skal spise sundt. Kartofler. I går i Netto alle sammen. I siger til jeres mor, kan blåbær og bananer. Du må ikke spise så meget bananer, det er meget farligt. Fordi hvis man spiser 3 eller 8 eller 9, så dør man. Man må ikke spise falafel og fritter. Nogle gange skal man ikke spise meget chips. Her skal der være fred og ro, fordi man bliver fed, meget fed. Man kan godt dø af det. Nu skal jeg søge i pose med smadret rode. Man kan se en æg på en rode. Er du fad til meget dårligt? Hvis man smadret rode. Man kan se en æg på en rode. Er du fad til meget dårligt? Hvis man smadret rode. Man kan se en æg på en rode. Er du fad til meget dårligt? Har du forstået, kamera? Er du fad til meget dårligt? Eller det er vigtigt. Man skal ikke gå ud af gaden, man kan spørge vores mor først. Hvis man spørger vores mor, man bliver kødt ned. Man bliver kødt ned. Har du forstået? Alle dem, der sjæler, de skal lade på plads, det er godt. Kameraet kan se os, det er meget dumt. Hvis der er en, der slår, I skal ikke sige, vi stikker alt muligt, fordi det er godt. Fordi man skal sige til en voksen. Fordi hvis de får en blåt øje, og der er ikke nogen, der kan tåle noget, man kan godt dø af det. Kig på mig. Man bliver ikke dum, man bliver dum. Jeg er tv. Kig på mig. Alt dem, der ser tv, de smadrer deres tv. Her skal der være fred og ro. De smadrer deres tv. Man bliver ikke klog, man bliver dum. Har du forstået, kamera? Man bliver ikke klog, man bliver dum. Det er rigtigt. Sådan.